og så op. Anne, kan du ikke lige gøre det, ikke? Ligesom vi laver på stolen, Stine. Det er fordi normalt kan du ikke barriere. Hvad skal vi lave på stolen? Altid på. Ligesom vi laver på stolen, og gør vi sådan her, så her. Prøv at falde igen, Anne. Anne, prøv at lægge dig på altså tage albuerne ind under patterne, og så løft. Albuerne var herinde, hvor vi lige må. Og så løft. Jeg holder lige nok. Sådan, og så spænder du i røven. Spænd. Samme ben, han. Ja. Jeg fik det. Nu skal du ikke sætte. Nu offrer dig. Så vil jeg stemme mig op. Så virkelig vil jeg stemme mig op. Nogle gange er det altså stop og se om du kan spænde i rumpetten. Hvad skal du med ikke? Ind foran patterne. Ikke på højde. Nej, Godt fint. Stræk, og så spænd og gå roligt op. Prøv igen. Fod op. Kig op, spænd. Du skal være ligesom, når du flyver, Linda. Så skal du... Nups. Der. Nu er armene vist forkert. Sådan der. Ja, Linda. Sådan ja. Nu er Linda helt rød i hovedet. hvad kan man mere lave på en pit? Jeg vil også slippe på det.